besøg i Aalborg Øst. Hvis du kan se, hvorfor kan den... Denne lille fyr bliver aldrig mere end 3-4 cm lang. Alligevel kan den og dens artsfæller sagtens give lyd fra sig. Jeg kan ikke høre dem i hele lejligheden. Jeg kan udmærket høre dem ude i køkkenet, hvis jeg står der. Og der, de snakker herinde. Det kan høres utroligt. Det er en meget gennemtrængende lyd. Men det er ikke sådan, at naboens hund den stikker hanene mellem benene? Nej, jeg tror ikke, det kan høres uden for lejligheden. Hvad er det, de siger? Ja, det er et signal, skal vi sige. Altså enten hvis de er to hænder er kommet op af skændes, eller hvis en han gør kurt, så kan den også finde på at komme med den lyd der. Ingen ved, hvordan lyden frembringes. Fisken har nemlig ikke noget stemmebånd, men Walter Bedino har sin egen teori. Ja, så umiddelbart ved at tro, at det er med finderne, at det er en eller anden form for en findebevægelse, der frembringer lyden, men jeg ved det ikke. Dværggouramien er en labyrintfisk. Den kommer oprindeligt fra Thailand og er noget af en sjældenhed herhjemme, men Walter Bedino har 7 af slagsen. Det er en charmerende lille fisk, kan man sige. Ganske charmerende. Den er meget, meget køn. Den har nogle utrolige farver. Og det er specielt, når den bliver gal også? Det er helt specielt. Ja, så rejser den alle finderne, og så får den en forfærdelig masse farver. Vi fik nu ikke fisken til at bekende kulør, mens vi var på besøg. Og faktisk sad vi med tilbageholdt åndedræt i en hel time, før en af fiskene endelig gav lyd fra sig. Fik de den? Nu kommer den igen. Nu bor du alene her i lejligheden. Hvad betyder det for dig at have sådan nogle knurrende dværggouramier stående? Ja, det hygger. Det vil jeg nok sige. Ikke specielt, fordi de snakker, men altså, der findes simpelthen intet, der er så hyggeligt, som der gør. Ja. Walter Bedino tog... Uden Mick Dundee, manden, der håndterer storbyen, som var den Australiens vildmark, hvor han er vant til at gøre, som han vil.